Hej og velkommen til den her video. No big surprise, så laver jeg en pakke med mig til Italien, fordi at, jeg skal afsted, og jeg har altid lavet en, og hvorfor skulle jeg ikke gøre det igen, altså. Så det er i hvert fald det, der er på menuen i dag. Men det ser sådan lidt sort ud lige nu, føler jeg lidt, fordi der er sådan lidt meget, sådan lidt uoverskueligt. Vi starter bare. Okay, vi kan starte med det, jeg rejser i dernede. Vi laver det igen, hvor vi overnatter på vej derned i et eller andet sted i Tyskland. Der regner jeg lige med sådan bare lige at skifte underdel, giver det mening? Ja. Men det jeg vil rejse i, det er en helt almindelig basic hvid t-shirt fra H&M. Og så mine natbukser fra Calvin, bare de sorte her. Og så rejser jeg i min Woodwood sweater. Yes. Jeg tænker bare, at den er røvdejlig at sidde i hvert fald i længere tid. Og den kan stadig findes inde på Zalando, mange af jer har spurgt nemlig. Så kan vi gå hen til underdel, fordi at jeg skifter underdel der, når jeg står op om morgenen. Fordi det passer med, at så er der bare lige koldt, når vi står ind i bilen der om morgenen. Og så det næste stop, så begynder der faktisk allerede at blive varmere. Fordi vi begynder så nok bevæge os mod Italien her. Men der skifter jeg til den her nederdel, som der er fra Moscow Copenhagen. En rigtig sød, hvid blonde nederdel, som jeg fandt sidste sommer i København. Den næste underdel, jeg skal med, det er de her shorts. De er her fra denne her sæson fra Envy. Rigtig søde også. Så skal jeg have min denim nederdel med, som jeg faktisk købte dernede i Italien sidste år. Så købte jeg denne her nederdel her for nylig på Zalando. Sådan en polyester med det her rigtig fine noget. Den er bare så dejlig sådan luftig, og den glæder mig bare til at komme i. Okay, jeg går sådan lidt hurtigt over det. Det er bare fordi, jeg så føler det bare, der er fucking meget. Jeg gider bare ikke lave sådan en snakkevideo. Så det næste, det er faktisk noget, jeg har fået her af Shein. Og det er den her mega lækker. Også den nederdel, så den lige er lidt high-low, men det er ikke rigtigt noget, du sådan ser faktisk, når man har den på. Så det er fedt, fordi at den er sådan, altså den er jo grå, sådan lidt forvasket sort. Den er nice, og den kunne være nice at have med, og den sidder lidt mere til, altså tæt, end den anden gør. Hvis jeg kan finde noget af det, så vil jeg linke det nede i beskrivelsesboksen. Så det sidste, jeg skal have med, det er nogle shorts fra Envy, men det var faktisk ikke rigtig shorts, når jeg har klippet dem til. Det var rigtig de der løse bukser, som Envy altid har med det her, den her sno-funktion her. Så jeg bare selv klippet dem, og så reddet lidt i dem og vasket dem lidt og sådan noget. Så dem skal jeg med, og dem havde jeg også med sidste år. Så skal jeg selvfølgelig have et badehåndklæde med, eller et poolhåndklæde. Og det var et, jeg købte dernede for 3 år siden, tror jeg. Det havde sådan en Minnie Mouse før, som jeg fik, da jeg var 8 i Disneyland. Så skal jeg selvfølgelig have nogle trouser med, og de er bare her alle sammen. Dem tænker jeg ikke lige, vi går i dybden med. Så tager jeg nogle BH'er med. Jeg tager både nogle soft bras med. Tager jeg nogle rigtige BH'er med, stropløs og ikke stropløs, og noget blonde og stropløs. Så der er lidt at vælge imellem. Så har jeg taget den her t-shirt med, også fra Envy her til sommer, hvor der Kiss Me Quick, og jeg synes bare, den har den her flotteste sådan brandrød-orange noget, brændende orange-agtig farve, og jeg er in love med den. Så har jeg den her trøje med fra Chiquelle, som der faktisk stadig er ny, der er stadig mærke. Jeg glæder mig så meget til at få den brugt. Det kunne være fint med en blonde top indenunder eller sådan noget. Så har jeg en top med fra Primark, som der også kunne være fint, når man skal ud og spise, tænker jeg. Så har jeg en crop top med, som jeg købte på ASOS. Og det er sådan armigrøn, jeg havde det også med sidste år. Kunne bare være god til nogle højtalige shorts. Så har jeg en CCK top med, sådan halterneck her. Yes, også til noget girls night out eller sådan noget. Og så har jeg min t-shirt med her, som I har spurgt så røv meget til, og jeg ved faktisk ikke, om den er kommet ind på Junkyard igen. Men den er fra Junkyard af. Nå, så er der en trøje her fra min mormor sidste sommer eller forrige sommer. Og jeg elsker den, og jeg har spurgt rigtig meget til den, og det er altså en, hun selv sådan har syet. Og den er bare røvlækker, og jeg synes virkelig, at den er flot. Så tager jeg også den her med, den her fra Hugo Boss, I nok også har set i en af mine vlogs. Den er også købt på Zalando, så jeg tænker, at det er oplagt at så tage de 2 varme trøjer med, der altså enten både at rejse, men også hvis der bliver koldt en aften, det håber jeg selvfølgelig ikke, det gør, men hvis noget der gør. Så tager jeg den her lækre, bløde t-shirt med fra Weekday. Så tager jeg en helt almindelig t-shirt med fra Envy, bare sådan en grå en her. Så tager jeg mine Abercrombie skjorte med også, den her sådan stribet, meget plain. Så tager jeg igen en basic t-shirt med fra Envy også. Jeg elsker deres t-shirts, fordi at de lige er brættet op her i ærmerne, så jeg synes, at det giver detaljer, og det gør den bare lidt mere feminin. Så tager jeg den her halterneck med, som jeg faktisk købte dernede forrige år. Så tager jeg en mere CCK halterneck med, og den her gang er det den her grønne her, som jeg er helt forelsket i. Så tager jeg den her basic t-shirt med fra Abercrombie, som jeg synes er rigtig pæn, når man har fået noget farve. Fordi at den er sådan V-halset her. Det hele bliver bare lidt pænere, når man sådan er tan og lækker og sådan lidt. Så tager jeg den her t-shirt med fra Chiquelle, som jeg faktisk næsten lige har modtaget, hvor der står nude på, fucking røvlækker. Så min storebror, han går fucking meget op i sådan dyre mærker og sådan noget, så havde han købt en off-white tee
Eller han havde købt nogle masse, ja. Og så var der en af dem, han i hvert fald ikke kunne passe, og så har jeg fået den. Ja, og den ser bare sådan her ud. Den har kun det her foran, og så har den det her bagpå i hvert fald. Så den tænker jeg, der kunne være nice med en af denim-nederdelerne, eller de short shorts, eller sådan et eller andet. Så tager jeg også den her velourtop med. I har nok set den før. Det var en af mine første samarbejder med CKL, hvor jeg fik den. Men den er i hvert fald røvlækker, og jeg tænkte, den var oplagt at tage med dertil. Så tager jeg den her crop top med fra Monkey, som der er nok rigtig mange, der faktisk ejer her. Den har været rigtig hittet her til sommer i hvert fald. Og så tager jeg den her fucking lækre trøje med, også fra CKL, faktisk den er helt ny. Så der er det her fishnet trøje, også helt plain, og så sidder den lidt mere tight. Så har jeg også denne her trøje med, og det er faktisk en, jeg sådan har arvet eller fået af min mormor, og det er en Kenzo trøje. Og det er deres gamle Kenzo trøje, jeg tror den er 10 år gammel eller sådan noget. Jeg synes bare det er fucking nice. Jeg synes faktisk den er rigtig, rigtig flot. Og den glæder jeg mig til at få brugt. Så igen, hvis jeg har set mine andre pakke mig, så tager jeg mine Abercrombie shorts med, som der er rigtig mange. De er i hvert fald rigtig gamle nu, og de har holdt rigtig godt, og jeg elsker dem, jeg synes bare, det er rigtig nice. Så har jeg taget den her skjorte med, også fra CKL faktisk, som der er sådan en rigtig strandskjorte for mig. Jeg glæder mig så meget til sådan lige at tage den over bikinien. Den har nogle lækre snit, fordi den har sådan nogle slisser op hernede i bunden. Og den har bare en rigtig lækker farve, synes jeg. Så har jeg taget den her nederdel med, som jeg synes er så fin, og den er fra Shein også. Og den har de her fald her, også hernede i bunden. Og den er bare så luftig, jeg glæder mig bare til at tage den på. Og sådan, jeg synes også godt, at den kan være sådan lidt finere, så man godt kan tage den på sådan og spise en aften eller sådan noget i hvert fald. Så har jeg taget mine 2 Calvin Klein toppe med igen. Jeg skal så være som en storebror, så dem tænker jeg i hvert fald på at sove i. Så har jeg taget 2 par sunglasses med. Jeg har taget min Ray-Ban med, som jeg fik i dimissionsgave af min mor. Nu er jeg ikke den pæneste eller fødte solbrille model. Men dem tager jeg i hvert fald med. Og så tager jeg mine weekday solbriller med, som I nok har set før, som jeg er i en lab med. Og jeg synes bare, at de er fucking nice, og de gør bare et eller andet til et outfit, og de er også rigtig pæne i håret. Jeg kunne godt være grimmere med dem, så jeg synes faktisk, det er sådan okay. Så fordi at jeg er begyndt at træne meget, så vil jeg jo selvfølgelig løbe dernede. Det er ikke sådan meget, jeg vil løbe eller sådan noget, men jeg vil i hvert fald løbe dernede. Og så har jeg selvfølgelig taget den her til min iPhone, man tager rundt om armen og ser rigtig fancy ud. Den har jeg taget med. Så har jeg faktisk taget min helt nye sports-BH med, og jeg har sådan noget med sports-BH, de skal være farverige. Så jeg har lige taget den her med, og den købte på Zalando. Så tager jeg denne her med også, den her sportsbog, som jeg købte i London, som jeg også synes er en fancy farve. Så tager jeg mit knæbind med, fordi jeg har røvedårligt. Så tager jeg mine Nike Pro shorts med, både som lidt løbeshorts med, og som indershorts, det er det jeg mener. Så har jeg den her top med, som jeg fik fra Junkyard. Så har jeg næsten lige købt de her hvide Nike Pro shorts, også meget som indershorts, men også rigtig fine at løbe i, tænker jeg. Dem smider jeg også lidt længe til, fordi jeg synes selv, de godt kunne være lidt svære at finde, nemlig. Selvfølgelig så har jeg da også badetøj med, fordi jeg tager på badeferie ude at bade. Det gør jeg nemlig ikke. Jeg har lidt forskellige bikinier med, og jeg er nok den verdens dårligste til at købe bikinier, fordi jeg køber aldrig sæt. Men jeg har købt det i år, men alt andet passer så heller ikke sammen. Jeg har den her bund, som der nok er min ældste bund. Den er fra Abercrombie, og jeg købte ikke en top til den. Jeg købte en top i H&M, som er lidt matchet, men den er blevet alt for lille. Det var den allerede sidste år. Men det er boobs all over, altså de her boobs, jeg egentlig ikke har, men i den, der har jeg store boobs i hvert fald. Så tager jeg den her top med, som jeg tror, jeg købte sidste år. Eller så er det forrige år. Jeg elsker den for H&M, og jeg har faktisk set, at de har lavet en igen af dem her i år. Ja, jeg synes, den er røvlækker. Den har den her detalje med, at der er riller på. Ryggen er rigtig krydset, men det er noget, du kan fjerne, og det vil jeg selvfølgelig gerne fjerne, da jeg mener, at det gør den lidt mere barnlig, end hvad jeg sådan lige ønsker i hvert fald. Så købte jeg en bund sidste år, jeg er så sikker på det sidste år. Fra Calvin Klein, den sorte her, den sidder motherfucker godt, sorry, jeg siger det, men det gør den altså virkelig. Så købte jeg et sæt i år, som der er det her Calvin Klein sæt, som mange i hvert fald har. Men det her, hvor den skal bindes her rundt om nakken, hvilket jeg overhovedet ikke er så stor fan af. Jeg havde håbet, at jeg kunne nå at gøre et andet, men det nåede jeg altså ikke lige. Og så står der bare Calvin Klein her, det gør det også på den anden side. Nå, så købte jeg bunden dertil, og jeg købte den bund, som der skal bindes. Man kan købe en anden bund, men det ønskede jeg ikke lige. Så jeg købte den her på Zalando, ved jeg. Og toppen købte den i Selling nemlig. Det sidste, jeg tænker, jeg har vist, det er vel kun mine sådan sko. Jeg har selvfølgelig håndbagage og toilettasker og iPhone og det hele med. Det er bare ikke så relevant. Jeg har købt nogle nye Birkenstock her i år ind fra Zalando. I og med, at jeg bruger størrelse 35, så man kan ikke bare lige købe alle mine sko sådan i butikkerne. Men jeg købte dem her, og de var ikke så dyre. Farven hedder taupe, ved jeg. Og jeg synes bare, de er røvlækre. Og dem glæder jeg i hvert fald også til at få brugt dernede, fordi jeg kan huske, hvor jeg glad var for at bruge min Birkenstock dernede sidste år. Så dem skal jeg selvfølgelig også have med, og de er lidt
brugte jeg også, men det er den her, og jeg kan faktisk godt lide den, fordi der er ikke så mange, der har den, fordi mine spænder er sorte, hvor alle andre er sølv, men du kan få dem her i en Tiffany i hvert fald, ved jeg. Så skal jeg have min Tommy Hilfiger klipklapper med, og jeg undskylder altså for, at ingen af de her sko, de sådan er nye, men ja. Så regner jeg med, at jeg også tager min Vans slip-ons med her. De er lige blevet vasket, de overlevede skulle lige en festival. Der kunne min mor lige redde. Ja tak. Så tager jeg også min Thomas med, og jeg er så sikker på, at det er deres sidste sæson nu. Men det er de her gule på de være. Det er de måske ikke så meget mere, men de får lige sidste sæson, fordi jeg synes bare, at de er så røvdejlige at gå i hvert fald. Så dernede, der er vi altid på sådan en outlet, og der vil jeg gerne købe på nye løbesko i år, men det er ikke et sted, vi er en de første dage, så jeg bliver nødt til at tage mine løbesko med dernede, og det er de her pink igen. Farver, ja tak. Så dem her tager jeg med, og det er de her fra Nike. Men det var simpelthen alt, jeg havde for den her video. Jeg håber, du nød den, og at du selvfølgelig kan bruge den til noget. Og selvfølgelig så kommer der vlogs også nede fra Italien. Det vil regne jeg med. Jeg skal lige finde ud af, om jeg laver sådan en samler lidt nogle dage, eller jeg laver lidt for hver dag, for det er jo ikke hver dag, vi laver noget sådan motherfucking spændende noget, men jeg vil prøve. Hvis du har været på ferie, så håber du har en skide god ferie. Hvis du skal på ferie, have en god ferie. Ellers så må du bare have det rigtig lækkert, indtil vi ses igen. Hej hej.